Oh, this is Christmas. And what have you... Hvad laver du? Laver vandafsnit af. Yeah. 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 Klar. Hvad dato er det i dag? 23. Hej. Du skal ikke gøre det så hurtigt, mand. Prøv at hjælpe din lille søster. Forberedelser til. Og i morgen er? 24. 12. Det er Jesus fødselsdag. Det skal vi fejre. Og vi er glade for, at vi kan Jehovas vidner. Ja, ikke også? Det er jeg også. Tak for. Hvad laver du selv? Hvor ruttede du? Pas på, jeg har en skarp kniv. Du er ikke bange for at bruge den, vel? Nej. Nej. Men vi er under frygteligvis. Farvel. Hej hej. Og træet tændes på ny. Hvad laver du? Risengrød. Til hvad? Risalamang. Hvornår? Og risengrød i aften. Risengrød i aften og risalamang i morgen. Hvorfor i morgen? Det er juleaften. Og der Så skal man skal vi have... alle have gaver. Og risalamang. Og det er risengrød. Yes. Jo. Har du også mors trøje? Hvorfor skal hun altid gø? Man skal vise, at hun er så stadig godt. Tag hende lige op. Hvad ønsker du dig allermest, far? Glade børn. Glade familie. God julehygge. Det er det bedste for mig. Og der har vi mor. Og jeg har. Hun har skåret sig. Forberedelse til den 24. december. 2006. Risengrød. Senere risalamang. Smil! It's Christmas time, and there's no need to Godmorgen. Godmorgen. Hvad dato er det i dag? Det er til. Morgen. Juleaften. Ja. Glade mennesker. Det skal vi jo være, siger I. Ikke også, far? Så. Så, siger jeg. Og vi har gaver. Hvorfor? Hvad? Hvorfor har vi gaver nu? Den 24. Bare Jesu fødselsdag. Det er det, vise mænd kommer med julegaver til Jesus. Ja, det er advent. Ja, ja. Det er derfor, vi skal have gave nu. Nå. Ja. Se hvor hyggeligt det er. Og så gør hun det så hurtigt. Stå så op! Julehygge. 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 Ja, det har været helt hygge hele tiden. Prøv at se, han står med. Hej hej. Hej hej. Julehygge. Hej hej. Hej, hej. Julehygge. Morgen. Og her er alle dine dejlige 4 piger. Ja. 4 piger. Er det dogne piger? Nej. Glade piger? Vaske piger? Glade piger. Glade piger? Hver dag? Ja, altid. Altid. Hvad siger forbundet? Vi kan altid se dig. Nå. Hvad heller hvad er vi? Ja. Hvad sagde han? Ja, ja. Godnat. Godnat. Hej. Hej. Hej, hej. Fejl hjem. Så siger Susanne, at hvis jeg ikke kommer med, så kan det være alle sammen på en bil. Ved du hvad, Susanne? Så starter ikke jul, før vi har været hos kirken.
Det er altså lidt svært at filme, når man sidder foran, og far han kører bil. Smil, far. Glædelig jul. Næh, hvad har vi der? Juleaften, 24. december. Klokken er 5:45. Vi har været i kirke. Far sidder og læser avis. Det gør far for os. Farfar og farmor Susanne er kommet for at holde jul sammen med os. Og herover har vi farmor, der også sidder og læser blade. Vi har fanget hende på et lidt surt tidspunkt, for hun plejer ellers at sidde og skovle slik i sig. Som nu for eksempel. Den der skål der, den tilhører farmor, og er meget sandsynligt tom inden aftensmaden. Ja. Og vi har lige været ude til nogle billeder. Meget fine billeder. Meget fine billeder. Og så skal vi se, om vi kan finde Susanne. Hun er ude i køkkenet. Hun er ude i køkkenet. Så går vi ud på køkkenet. Ud i køkkenet. Follow me. Hej Susanne. Hej. Smil. Kokker. Årets kok. Årets kok. Nu er lige i gang med at lave mad. Gæstevisik hjemme hos sig selv. Til at lave brune kartofler. Og rødkål. Og rødkål. Den har vi lavet. Og vi har sat den på glas. Skal vi bare lige huske, hvor vi har sat. Men han gør det godt. Gør han? Hvad? Gør han det godt? Ja. Nok. Se hvad han er gang i herovre. Sovs, kartofler. Og derinde. Ja, der har vi. Hvad har vi derinde? And. Gås og rensdyr. Gås og rensdyr. Julemanden, han har været afleveret pakkerne, så han sagde, nu har jeg ikke brug for flere rensdyr, fordi I var sidst på ruten, som I plejer at have. Så fik vi lige et stykke af hans rensdyr. Det smider vi så i ovnen. Hvor er du sjov. Ja. I know. Jul, det er cool. Sådan kan man også spille forklæder. Ja. Har vi bare finde ikke på ryggen? Mesterkokken Ja, bare vent. Det er kun derfor. har bundet sit forklæde. Du bliver med på mor. Sådan. Ja. Sidder vi rigtig og spiser Ja, vi er ved at være færdige. juleaften. Den 24. december. Smil til kameraet, far. God mad. Ja, men jeg Lidt sent, jeg kom i tanke om at jeg har spist filme, så det meste er væk. Det er det sidste af rensdyret. Julemandens Og træk. der der. God mad. Ja. Giv hende lidt rensdyr, hun har. Ikke så stort. Hun skal have lov til at have noget. Jo, det er sådan noget god mad. Hvad? Ved du hvad? Sushi. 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 Vi glæder os i morgen. Hvad? Vi skal rundt og være skål 20 gange. Ej, det er væk. Det var kun en gang på 700. Det er så meget lys. Så hvis vi får anden, så også lidt den plejer. Ej. Den er grej. Så kan du gå hen og vælge den plads til, når man har ellers tage lidt med. Hvor er alle ivrige, hva'? Nu ringer den. Kommer. Han er rigtig. Sikker. Yes. Ja, nej, ikke smil. Det var en lille slag. Nu har jeg pludselig ikke noget at rejse. Pakkelej. Juleaften. Vi har spist. Du skal lige sende nogen igen. Efter det her skal vi have... Ja, det er mange. Ham jo, farfar.
Alle er jo skal have det her op, så vi skal høre det. Hvor er den her tid, ja? Den smut, den var godt. Dun, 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 Når du strammer garnet, kvæler du jo barnet. Så nu er jeg blevet træt, og vi får ej mere. Moder er i køkkenet, nu skal hun traktere. Derfor får hun denne bund, løft en gang hvor den er tung. Julen var længe, koster mange penge. Bethlehem, de glæder sig i Jerusalem. Halleluja, halleluja. En fattig jomfru Seilen, og fødte himlens kongesøn. Halleluja, halleluja. Udsænges englene skjul, ind i byer med paradis frem. Og de serve for Gud er kønt. Løn i blandt os de går. Løn i blandt os de går. Julefred. Størrelsen passer. Må vi se, hvilken størrelse er det? Nogen, der var sådan endnu mindre, ikke? Og det er til dig? Det er til mig. Det er jo en baby. Skal vi se, hvad hun får? Men det ser Må jeg få godt ud. papiret? Susanne. Jo, man får aldrig sådan noget fint papir. Det var der så meget derhjemme. Nej, det har vi fået brugt. Nej. Hvornår? Det er brugt Får op. man da gaverne i løbet af året, skal de jo pakkes ind. Okay, hiv den her. Du skal hive den her ud. Og så op. Og den vej opad. Opad. Den der. Ja. Jeg ved ikke, om du har sådan en derhjemme. Nej. Det kan du. Hvad er det, farmor? Ved du hvad, farmor, så kan du bruge som stearinlys på til nogle små. Det er hånden på. Eller til slik eller pebernødder, der kan pakkes ind. Det er ligesom en kagedåse. Det er hånden på. Jeg ved ikke, hvad det skal vise dig. Nej, det er ikke brugt til det. Det er altid sådan en kæmpe overraskelse. Ved du hvad, du har fået det fine. Og vi er, du larmer. Sorry. Jeg har bare kigget noget hen over det der værk der, fordi jeg kan jo læse. Han giver mig alt så mærke. Sæt sko ind. Og vi er altid glade for. Cool. Gavekort. Ja. Hvad står der her? Kom med baller. Ja. Jeg ved bare, det kan vi godt. Marina Fiskenæse var det. Nå, ja, der står. Kur! Nej, det er sådan nogle kur. Maria Fiskenæs. Gyldigt i 12 måneder. Til sådan noget, man kan gå i kur og spæk og sådan noget, hvad man skal Spæbad og sådan noget. massager og velværende betyde ansigter og fodbad. Nej. Skynd jer kys, skynd jer kys. Filmen er startet ud. Så har vi Omar på kysset. Er det også en G? Det er en stor G. Den er fra, hvem er den her fra? Nej.
far. Hvad er det? Hvad står der det? Du skal lige kigge igennem. Det var da nogle dejlige åbningsgaver. Og så skal du læse den her. Hvad står der? Der står, kære farfar, her har du noget, som du kan hygge dig med. Pas på, vi ikke stikker. Knud fra familie Bondi, bror jeg. Hvad er det titel i? Ja, hvad står der? Det var ikke. Jeg så næsten ikke morgen. Aha. Nå. Det er dejligt. Åbne det hele. Tak skal I have, men det her, det er næsten så fedt. Jeg ved ikke, hvad der er i der. Nej. Der er kun dem. Og der er mere i det, hvis du åbner du heller over. Ja, mere det her, det er noget godt komme ind i den sådan. Jeg er så spændt på, om du retter mig. Ved du hvad, farfar? Det er ude i Fynshavn en af mine gæster, der har samlet på den i mange år. Og han er så ked af, at hans barnebarn ikke fyrer det. Og vi snakkede tit om det, så sagde jeg, at svigerfar, han er så interesseret i det. Jamen, det er du kan også. kontakte ham, hvis det er. Men det lyder lovende. Altså, der er noget specielt ved det, som jeg skal vise dig, når det lyser. Ja. Nej, nu sidder den fast, nu bliver jeg stresset. Kan man godt klippe i den? Hvor skal hun vide det fra? Nå, men jeg snakker til 20 sekunder endnu. Ej, Skynd dig. Ej, Nivi, du kan med straf. 10 sekunder. Op med målet, ja. Nej. Klip. Hey!